Det kræver gode manier og meget dannelse at være lærer på pigeskolen. Lige om lidt skal vi møde Anne fra Grønnebakken. Hvad så med den her? Prøv at knække den. Parvis. Steril. Lys. Lysost. Parvis lysost? Nej, det er simpelthen bare, hvad Olsenbanden skal bruge til et kup. Jeg tænker, hør om. I kalder den gamle Olsen. Har du hørt det, Egon? Gamle Olsen, du skal få en ost opkaldt. Så er det godt. Olsenbandens flugt over plankeværket i aften 19.15. Er det så her på TV 2? Ja. Billedbladet bare bedre. Tættest på de kendte og mest om de kongelige. I denne uge kæmpe nytårsnummer med alt om de 165 dejlige film og mest om dansk tv i nytåret. Køb Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. This neighborhood is protected by the latest high-tech security systems. But one house has something better. Heads up! Alex Pruitt. Oh, ouch! Bad guys break in, but they can't break out. Home Alone 3. Sommeren 96 var ikke værd at skrive hjem om. Heller ikke for de mange turister, som også det år besøgte solskinsøen Bornholm. Men hvordan oplevede sommeren i naturen? Det skal vi se 14.35 i det andet program om årstiderne på Bornholm. Stive konventioner og stramme regler øger ikke altid retfærdigheden, og sommerreglerne jo brydes. Det mener i hvert fald den nye lærer på pigeskolen. Men deri er ikke alle forældrene enige. Nu skal vi møde Anne fra Grønnebakken.